Hej med jer. Nu skal vi lige have kigget på en øvelseopgave her i nulpunktsafsætning og i omsætning. Så den vil jeg begynde at finde frem nu, og så skal vi starte på den. Så jeg henter den lige her på mit skrivebord, og den var her. Og så får jeg lige mig med også, sådan så I lige kan se, hvad der foregår. Vi skal i den her opgave, der skal vi snakke lidt om nulpunktsberegninger generelt set, men vi deler det op i to. Vi deler det op i nulpunktsafsætning og nulpunktsomsætning. Det er på samme måde, vi gør det, men det hedder bare noget forskelligt, fordi nulpunktsafsætning, det betyder egentlig bare, hvor mange skal vi sælge, og nulpunktsomsætning betyder egentlig bare, hvor meget vi skal omsætte for at det her det kan betale sig, for at vi foretager en ændring, som kan betale sig. Men vi skal kigge noget på et afsætningskrav nu her. Og der står i opgaven, at vi skal prøve at kigge på, at vi har her, der har vi før ændring har vi en salgspris på en vare eksklusiv moms på 20 kroner. Og det kan vi lige så godt skrive ned med det samme her i 20 kroner, fordi det er jo en salgspris x mod før ændring. Og så har vi en variabel enhedsomkostning per styk på 7 kroner og 25 øre. Her. Og vi skal selvfølgelig finde ud af, hvad dækningsbidrag per stykke er for ændring, så det gør vi jo lige ved, at vi siger lige. Den var der. Cellen her minus de 7,25. Så har vi 12,75, som vi kan gå ind og det er dækningsbidraget for ændring. Så skal vi ned og beregne beregning af dækningsbidraget i alt før ændringen. Og der er vi nødt til at sige 12,75, for det var jo dækningsbidraget heroppe fra. Vi kan være fræk og skrive lige cellereferencen, men jeg skriver bare 12,75,75. Og så skal vi have afsætningen. Det var 150. Det står jo deroppe. Så det skal vi lige have skrevet ind. Og så står der egentlig, hvad vi skal gøre. Den skal vi jo have gange, så det må vi hellere gøre. Taster lige et lighedstegn igen. Her, og det ganger vi så med de 150. Så har vi 1912,5. Så skal vi ned i trin 3. Der skal vi beregne dækningsbidraget efter ændringen. Og vi skal lige op og kigge, hvad der står heroppe i toppen af arket. Ny pris, det er efter ændringen, den er 17 kroner, men den variable enhedsomkostning er stadigvæk 725. Men vi skal jo egentlig beregne, om det kan betale sig at sætte den her vares pris ned, eller det ikke kan, eller hvor meget vi egentlig skal afsætte for mere. Så vi går ind og siger, at salgsprisen eksklusiv moms, det var den, der var 17 kroner. Og 7,25. Det var det, der hed variable enhedsomkostning. Den var ikke ændret, så vi skal lige trække de her to fra hinanden igen, som vi gjorde før. Vi siger bare lig, og vi siger 17 minus de 7,25. Så får vi 9,75, og der skal vi lige prøve at kigge på ændringen. Hvad var dækningsbidraget før? I alt før ændringen, det var 1912,5, det kan vi lige skrive her. 5. Og dækningsbidraget per styk efter ændringen, det var de 9,75. Og så skal vi egentlig bare ind og kigge her, og så skal vi sige, at vi skal ind og lige have fundet ud af, og vi skal tage den celle, der hedder 32 her, og dividere med C33. Så det vil vi lige gøre. Vi taster et lighedstegn her. Det var der, og vi dividerer med 9,75. 196,15, det er nulpunktsafsætningen. Det er før ændringen. Nu skal vi kigge på, efter beregningen af ændringen, når vi har kigget på afsætningskravet,